Først skal vi kigge på Det Hvide Hus, sådan set lidt for oven. Det er i middagspausen, så byggeaktiviteten er ikke stor, men ellers er der mange håndværkere på for øjeblikket. Havde man haft et billede af før, så havde man jo kunne se, hvor meget der er sket fra dengang, da vi overtog husene. Men som sagt, vi er ved at være der, så derfor... Velkommen til Det Hvide Hus. Som I kan se, så er der nu filtet og gjort klar til maling. Der er også sat bjergsten op. Og vi går videre og ser, at der er lagt meget fine klinker langs murene i cirka 1,5 meter bredde ud fra huset. Der er lavet et nydeligt udhæng med kobbertagrender og synlige træ i spærrene, og vi går nu ind. Her har vi så det, der skal være vores oplæringsrum, og der er gjort klar til at sætte loftsbrædder op. Eller rettere loftsplader, som hænger i de metalgitre, man kan se. Her har vi så de andre rum, hvor vi er igen klar til at sætte plader op i loftet. Man kan se loftkonstruktionen lavet af kastanjetræ, cirka 60 år gammel, og i store træk intakt. Der har været skiftet en række søm. Det er stort set alt. Men man skal huske med taget, at det ikke er en loftkonstruktion, der vil kunne bære et tegltag. Derfor er der lagt det her tag, som også samtidig har en isolerende effekt. Det er også nødvendigt. Her er vi så nede i kontordelen, som er ved at være klar, så godt som det nu kan være. Man kan også se, at i alle vinduesindfatningerne er der ligesom i vores huse lagt granit, vindueskarme. Det ser rigtig pænt ud. Når jeg ser på kvaliteten i arbejdet, må jeg sige, at jeg synes, der er lavet rigtig pænt arbejde. Og jeg er sikker på, at vi vil stå med et hus, som når det er færdigt, helt klart vil være en fornøjelse at se på for os alle sammen.